Polska. Wyjdziemy z Aleneterza. Det her minder mig fuldstændig om en normal søndag i Kattinge Kirke for 20 år siden. Der var også sådan et pænt besøg, som der er her i dag. Det er dejligt at se jer alle sammen. Og der kommer nu et par ord om juletræet. Det var altså en gang, men det er længe siden. Det er 2000 år siden. Der talte vi alle sammen heroppe det samme sprog i Norden. Danmark, Sverige, Norge, Nordtyskland, England. Æklebakaste holdtier. Horna, tag videre. Forstod I det? Ja. Ja, siger jeg, Henriksen. Jeg, Vægast, Holtigs søn, smedede hornet. Det står på guldhornet inde i Nationalmuseet. Men vi har også haft et træ heroppe i Norden. Og det kunne til gengæld alle samles om. Og det var overhovedet ikke et juletræ, og det var ikke et grantræ. Det hed Yggdrasil. Og det var et mægtigt asketræ, hvis krone omfattede hele den kendte jord. Det var livets træ. Og under dette asketræ, Yggdrasil, lå den vise jætte Mimer og hans brønd. Der er nu ingen vand i. Det kan vi ikke tage her om vinteren. Træets rødder skulle jo vandes. Ellers gik hele verden under. Og derfor boede der også tre nornere, N-O-R-N-E-R, lige ved brønden. Det var nogle flotte yngre damer. Og de hed ganske enkelt Ur, Verdandi og Skuld. Kan I huske det? Ur, Verdandi og Skuld. Deres arbejde var naturligvis først og fremmest at vande Yggdrasils rødder med vand fra Mimers brønd. Men dernede skulle de sandelig også sidde ved hver sin rok. I ved vel, hvad en rok er? Jeg så forklarer det for de stakkels børn, hvad en rok er. Ved du det her, Lund? Ja, det ved du godt. Det var det altså. Der skulle de sidde og spinde, og det var meget vigtige tråde, de der spandt. Det var nemlig alle vores livsskæbner. Vi havde hver sin livstråd hos en af disse tre norner, og bristede vores tråd undervejs. Ja, så døde vi, så enkelt var det. Vi havde alle sammen, fra barn og til olding, nøjagtigt det samme sprog, og vi havde lært hele denne fantastiske fortælling om asketræet Yggdrasil og om nornerne Urdandi og Skuld. Jeg tror, vi skal tage skolegangen en gang til her, hva? Og helt glemt er de tre, der heller ikke. Hør bare det her lille bitte vers af en sang. I kender den alle sammen udenad. Årene de ruller og skiftes om på jord. Og vore navne glemmes, som sne der var i fjor. Og slægt efter slægt sejner hen på nornens bud. Det er en af de tre, men hun, vores modersmål, hun er så øm og så yndig ser hun ud. Men nu har vi altså igennem de sidste 1000 år glemt alt om det her Yggdrasil asketræ. Og i stedet er det nu juletræet, det drejer sig om. Og I ser det stå her, stort og flot, fundet frem i en af haverne her i byen, opstillet af Lions-klubben. Og der skal sandelig lyde en stor tak
til Erhvervs- og Turistforeningen og til Lejernsklubben for hele dette initiativ og til alle dem, der herefter har sponsoreret belysning og musik og alt det andet. Men det er altså kun siden begyndelsen af 1800-tallet, at vi overhovedet har beskæftiget os med dette juletræ. Ideen kom fra Sydtyskland. Over hertugdømmerne Slesvig-Holstein kom skikken til Danmark, mest igennem de fornemme adelige familier. Og jeg citerer her den Berlingske Avis fra 1822. De i Tyskland så almindelige såkaldte juletræer er nu kommet i brug i visse københavnske hjem. De er dog mest bestemte for at fornøje børn ud i juletiden, oplyste med jul og behængte med alle slags brugtimmerstas, såsom sjåler, slør, bijouteri og lignende. Det kan jeg nu ikke finde på træet her lige med det samme. Men nej, hvor er det altså flot. Og så var vi lige ved slet ikke at få noget træ her på byen, efter 600 år gamle rådhus og torvepladsen. I ved vel ellers, at det var hver eneste lørdag året rundt, at der var markedsplads her på Gammeltorv, eller Gåsetorvet, som det oprindelige rigtige hed. Pladsen var fyldt med alle bønderne fra omegnen, alle slags varer. Skorup Lars, hvor mange kan huske ham? Jeg ser ikke en eneste. Nå, det kan du, det var altså noget. Skorup Lars med kyllinger og slagtehønser ind og gæs, og her stod han med sin selv fremstillede guillotine og huggede hovederne af den til stor fornøjelse for alle markedsgæster. Og så har ikke engang nystensnakkeren længere sådan en form for guillotine. Det er for dårligt. Men så var der ellers masser af andre forlystelser, som mere ligner dem i dag. Men vi mangler desværre en af byens allerstørste virksomheder, Nysted Bryggeri. Det ligger lige heroppe hos Erik Stær bag teltet, som I kan se. Og det leverede Hvidøl til alle deltagere på markedet til meget rimelige priser, synes jeg. 15 øre per flaske. Jeg ved godt, at ham slagter Peter, og hans slæng står deroppe og sælger mjød. Men er det til 15 øre flaske, det er spørgsmålet. Hver lørdag indledtes dette marked her på Gåsetorvet med en kanonsalut over for Kommandanttorvet på Ålholm Slot. Det gør vi desværre heller ikke mere. Til gengæld vil vi nu tænde lyset, så I alle sammen kan se, hvor flot det er. Og en stor tak skal endnu en gang lyde til alle, som har været med til at genopleve markedet. Om ikke hver eneste lørdag, så dog her i dag ved indledningen til juletiden 2010. Lad os så da prøve at få det juletræ tændt, og jeg prøver at se, om det skulle lykkes mig per trådløs fjernbetjening. Derefter vil vi nemlig synge en julesang, som er omdelt i 60-20 eksemplarer højt fra træets grønne top, efter det omdelte sangark. Jeg prøver. Tak for det her. Jeg siger tak. Hvad mener I godt? Nu begynder dansen, et nu skudt din hånd i min, ikke røre den rutin, og skal tage vise, siden skal vi spise. Se børn i, nu går det godt, i forstår at tabe, lad den lille sine godt, på sin julegave. Når du strammer gamle, bærer du jo gamle. Det var marken, der er som han længere. Hør nu er jeg det.